Små mennesker har også følelser. Hej. Jeg vil bare sige, at det er virkelig irriterende, at jeg bliver mobbet i skolen med. Jeg er så lille. Hvordan er det? Jeg bliver kaldt minimand. Det er ikke særlig sjovt. Hvad gør du så, når du bliver mobbet? Jeg prøver at løbe, men jeg er jo så lav, jeg kan ikke løbe så langt væk. Og små mennesker har altså også følelser. I ved ikke, hvordan det er at højst kunne løbe 5 km i timen. Det er sgu ikke sjovt. Men du kan jo lige så godt gå over til lærerne. Jamen, de griner også af, mens jeg drikker kaffe. Men hvordan kan du oplyse den kaffe med den store mave? De kalder mig også fede minimand. Det er ikke særlig sjovt, jeg er ikke engang specielt fed. Men det er du da med den mave. Hvad nu værre?